Og på førstepladsen der har vi Mette Kronborg fra Team F-Fox Racing. Det er sådan, det foregår. Til herrerækken. Og på tredje pladsen der har vi Anders Bystrup fra Cycling Nord. På andenpladsen der havde vi Mads Christensen, ligeledes fra Cycling Nord. Og på førstepladsen der havde vi en rigtig stærk kørende Tyge Rasmussen. Så går vi over til lodtrækningspræmierne, og der har vi fået hjælp fra. Vi har fået hjælp fra Freja til at trække nummerne. Første nummer, det er